Hej og velkommen igen her til Fredagsfeministerne. Som lovet, så vil vi i dag snakke om det her debatindlæg, der var i Politikken lidt tidligere af sognepræst Helena Hauge. Og vi har allerede lidt afsløret, hvad vores holdninger til den her artikel er, så vi vil egentlig bare uddybe lidt i dag. Men for bare lige at opsummere, så er noget af det, som debattøren kommer med, det er, at hun har oplevet og observeret, at der er flere og flere kvinder midt i livet, 40'erne og 50'erne, som har det dårligt og som går ned med fladet. Og det kan vi selvfølgelig kun ikke genkende til. Det er jo også noget af det, vi oplever og vi ser, og lige præcis derfor, vi har stiftet Hormoner på Arbejde. Men når det er sagt, så er der også noget af det, som hun kommer med, som vi absolut ikke er enige i. Helena siger, at det er princippet af kvindernes egen skyld. Fordi vi har for meget tid, og fordi vi tænker for meget over tingene. Så med andre ord, kvinde, mand dig op, tag dig sammen, hold op med at tænke så meget over tingene. Hun siger, at vi har en pligt og et ansvar til at gøre os umage i livet, og at vi skal tage en tudkiks og komme videre i princippet. Det er sådan lidt det store træk, hun siger, ikke? Ja. Og grunden til, at vi tager det her op, vi kunne selvfølgelig bare være uenige med hende og komme videre, men det er faktisk, fordi vi ofte møder den her holdning. Ja. At det er, hvorfor skal vi overhovedet tale om overgangsalder? Vi har klaret det godt nok, altså, og måske er der også ældre kvinder, som har haft gener, de er kommet videre på trods af. Hvorfor skal vi tale om det? Ja. Og så synes jeg bare også noget af det, som hun kommer med og siger, hendes bud på en løsning, det er, udover at vi skal tage sammen, så er det det her med at kigge til ældre kvinder. Find en ældre kvinde og spejle dig i, som er kommet igennem det. Tal med hende, få nogle gode råd. Det kan selvfølgelig også godt være en god idé, men vores oplevelse er faktisk egentlig næsten modsat. Ja, det er det faktisk. Vi synes egentlig, man skulle finde sig en yngre kvinde og spejle sig i stedet for. For yngre kvinder, de vil ikke finde sig i, at de bare skal mande sig op og tage på arbejde alligevel, æde en Panodil eller tage nogle p-piller og få fjernet din livmoder og lade være med at være så udsvingende og så sensitiv som kvinde. Nej, altså man skal have lov til at være kvinde med alt, hvad det indebærer. Man skal have lov til at have cyklus, man skal have lov til at gå i overgangsalder, og man skal have lov til at have emotionelle udsving, fordi sådan er det at være kvinde, og det skal man også have lov til, når man er på sit arbejde. Så kære kvinde, dig midt i livet, som måske har det lidt svært, lad være med at kigge til de ældre kvinder. Lad være med at tage en tudekiks og et hold kæft bolsje. Men prøv at kigge på de her yngre, seje kvinder, som faktisk ikke vil finde sig i at blive behandlet på den måde, som vi har fundet os i at blive behandlet på i så mange år. Og så lad os lære dem. Lad os stille nogle krav den anden vej og sige, vi vil sgu ikke finde os i bare at skulle have piller, der dæmper vores system. Vi vil have lov til at være kvinder, og hvis vi har det svært, så vil vi sgu også have lov til at have det svært, og vi vil have lov til at få hjælp til at få det bedre. Præcis. Så med de ord, Yes. rigtig god weekend. Og god fredag.